skal vise, hvordan man laver speed stacking. Det første, man starter med, er at have en gang speed stacking. Det er de så ildkopperne. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en 6'er, hvis jeg kan. Nej, en 3'er. Jeg gør det. Så kan vi den der. Og... Nej, stop. Det kan du ikke, der så falder den. Kan du se det? Jo. Så når jeg bare gør sådan der, jo. Okay. Sådan der. Så bare lave en. Skal vi se, den skal være lidt højere op. Sådan der. Sådan der, lige der. Så er det jo også sådan, at nu kører vi jo sådan til at køre imod denne strategi og Den træsvinkelige. og det er bare sådan, at man skal skulle eddermame gøre sig umage. Prøv at se med. Nu laver jeg en 3'er. Ja, hold lige frem. Ja, er det alle Kan og jeg har 12.000. Er det gode? Prøv at se herned. Hvad jeg laver nu. Prøv at se, jeg stiller dem op. Kig derind. Hold da op. Ja, skal vi stoppe? Nu. Nej, stop. Nu skal vi lægge den første. Og jeg er en af verdens hurtigste spillere. Kig på mig, ring til mig. Hvis ikke